Ja, god ritter. Men ja, jeg har faktisk lige været i Tyskland med køreskolen, fordi at, vi skulle til Tyskland og køre, eller vi skulle køre til Tyskland, fordi at vi skulle have motorvejskørsel, og så var det åbenbart, det lærer man bedre af at køre til Tyskland. Jeg kan godt lide, så vores kørelærer han sådan, nå, det er din tur til at køre nu. Okay, det skal jeg nok. Så sætter jeg mig ind, og jeg kører sædet frem. Jeg kører sædet så langt frem, og så kigger de andre bare på mig sådan lidt. Fuck, du er lav. Jeg er ikke lav. Kun lidt. Jeg er kun lidt lav. Kun lidt lav. Det var lidt pinligt. Det var lidt pinligt. Jeg tror faktisk ikke engang min kørelærer han kunne se ud af vinduet, fordi jeg sad så langt fremme. Det tror jeg virkelig ikke. Det tror jeg virkelig ikke, han ikke. Eller han kunne. Hey, det er okay. Det er okay. For jeg kunne se noget. Jeg er 1,58, og jeg kan bruge størrelse 35 i sko, så ja. Ikke tænkt på det. Altså, jeg kan også bruge 38. Jeg kan også. Men det kommer ind på mærke. Så hvis nogen spørger, så bruger jeg 38. Du får de seje børnesprog. Ja, du. Det er bare fordi, I like to be different, så ja. Men altså, det er en fordel, fordi jeg kan stadigvæk gå i børneafdelingen og købe tøj, og så er det stadigvæk se sejt ud, og så er det bare billigere, så. Ja, dem med lys i. Ja, for helvede. Dem med lys i. Ja, okay. Okay, bas ned. Maja! Du er godt nok sjov, hva'? Ja, du er godt nok sjov, hva'? Ja. Hej. Ses. Eller dem med glimmer. Det er dem med glimmer, ikke også? Ponyhesten. Ja, jeg har faktisk lige lavet en TikTok om ponyhesten. Den ligger i min draft, så. Ponyhest. Nej, ikke god røv i de bukser der. Det er god røv i de sko der. Yes, I will send you the video. Det er god røv i de sko der. Luk numsen. Men jeg skulle lige have sko med pivlyd. Kommer du fra Hals? Nej, jeg kommer ikke fra Hals. Men jeg har da været nogle gange i Hals. Vi savner Misse, der laver duelyd. Ja, me too. Jeg savner hende. Hun er savnet. Jeg tænkte, hvor træls det kunne være. Er det den reol, der skulle i spisestuen? Jo. Det er det faktisk. Impressive, some people kan huske det.